På Helene Elsa Centret nord for København arbejder et højt specialiseret personale tæt sammen med forskere fra hele verden. Målet er at gøre livet nemmere for mennesker med cerebral parese, også kaldet spastikere. På Helene Elsa Centret bor brugeren typisk i 5 dage. Formålet er at finde de områder, hvor der er muligheder for at gøre en forskel for centrets beboere. Forløbet er tilrettelagt i tæt samarbejde med blandt andet Københavns Universitet og på baggrund af den allernyeste forskning. Vi kan tilrette computerprogrammet fuldstændig individuelt, således at hvis du har behov for et optræningsprogram, der indebærer store bevægelser, så kan vi lave et sådant program. Hvis du har behov for noget, der indebærer små bevægelser, så kan vi lave det. Hvis du har behov for noget, der er svært tilgængeligt rent kognitivt, altså forståelsesmæssigt, så kan vi gøre det. Det er muligt at træne hjernen til at styre kroppen langt bedre, så træningsprogrammerne og spillene bliver nøje tilpasset brugeren. Forskere har fundet ud af, at det er helt afgørende, at man bliver ved med at træne hjernen for at udvikle sig positivt. Hvis man ikke bliver ved med at stille de der udfordringer, så udvikler barnet sig heller ikke. Og det er en af de ting, som man meget nemt kommer til at gøre, når man har et sygt barn eller et handicappet barn, at man ikke lader dem få lov til at gøre tingene selv og få lov til at fungere på det niveau, som de nu har. Man kommer til at fastholde dem på det niveau, i stedet for at sørge for hele tiden at få dem skubbet videre til det næste niveau. Det gælder for alle hjerner, både raske og dem, der er skadet, at de kan blive bedre livet igennem. Og når hjernen kan blive bedre, kan livet blive bedre. Det er den baggrund, vi anvender, at hjernen altid kan forbedres. Og når den kan det, så kan vi også bruge det og den viden til at gøre livet bedre, til at gøre funktionerne bedre, til at gøre det sociale bedre. Alt kan i virkeligheden bedres. Og det er det, hele vores center går ud på. Nå, Eva, det kan være, du skal fortælle mig, nu kan jeg se, at han er dybt koncentreret. Hvad er det for en øvelse, Erik laver her? Her, der er han faktisk op og ned og sidder på stolen, og det, der egentlig er meningen, det er, at han skal have bolden op i kurven. Og ja, det gør han hver gang, han kommer op. Så han skyder basketbolde afsted? Så meningen er faktisk, at han skal strække ryggen og få bevæget kroppen samtidig. Ja. Og det er derfor, han har det der pandebånd på. Er det for computerens skyld? Ja, det er nemt for computerens skyld. Nu skal han så have en handske eller et bånd på, for at kunne tracke den figur, der kommer. Så skal han finde den rigtige figur, og det er så en af dem, der træner hjernen, samtidig med, at den træner hånden. Okay. Fordi det er så hans venstre hånd, hvor han er lammet i, som man har valgt, han udelukkende skal bruge. Og den træner han så ved at gøre de her bevægelser? Ja. Ja. Erik, er det sjovt at gøre det der? Ja. Ja. Du er også ret god til det. Prøv at fortælle, hvad gjorde du der så? Jeg skulle bruge min hånd til at få de rigtige bogstaver ned i den der. Okay. Nu skal du lægge 8 plus 2 sammen. Det bliver vist 10. Ja. Og så tager du knappenålen og sprænger ballonen, hvor der står 10 på. Og 9 plus 5. 14. Ja, flot. Så finder du lige 14 der. Godt gået. Erik, du skal have tusind tak, fordi du ville komme og vise os til dit computerspil. Nu vinker du til os på computeren. Godt. Og også tusind tak til jer, og tak for besøget. Selv tak.